Rigtig mange steder, både i Danmark og udlandet, har man udfordringer med at kommunikere på tværs af kulturer. Jeg tænker, at alle ledere burde jo i virkeligheden gå på sådan et kursus, hvor de lærer at blive gode til at kommunikere. Og i rigtig høj grad, så har vi folk, der arbejder professionelt, som reelt ikke ved ret meget om retorik og sprog ind i ledelse. Jeg har valgt at tage masteruddannelsen, fordi jeg har set rigtig mange tilfælde af, at ledere vader rundt som en elefant i en porcelænsbutik. Det at se de teorier, som vi bliver præsenteret for, virkelig være overførbare til ens hverdag i arbejdet med mennesker. Jeg synes, det er enormt inspirerende. Det giver mig noget, jeg kan tage med hjem i min organisation og bruge. Jeg sidder meget med lederkommunikation. Jeg tænker, det gør mig en meget bedre rådgiver. Master i retorik er et samarbejde imellem AU og RUC. Og det giver to engagerede fagmiljøer, som ligesom understøtter den her uddannelse. Og de områder kombinerer vi på uddannelsen til at få den bedst mulige pakke til de studerende. Og netop fordi vi er en stor undervisergruppe, så arbejder vi praksisnært på uddannelsen. Vi udfordrer studerende med øvelser, vi giver individuel feedback, og det passer fint med den måde, som man altid har tænkt, man lærer sig retorik på. Det lærer man ved også at øve sig. Du skal tage en master i retorik, hvis du gerne selv vil blive bedre til at kommunikere, hvis du vil forstå, hvorfor ting virker kommunikativt, og hvis du gerne vil løfte andre omkring dig i deres kommunikation.